Nu har der så været en opdatering af Fødevarefonden, som jo så netop skal ud og hjælpe de fattigste. Den går vel netop ind og blander sig i... Der går ind og yder en støtte og en ekstra hjælp, ikke? Og det kan man så sige, det er noget andet. Man skal kende forhistorien, fordi at hvis vi i dag havde siddet og ikke haft noget, og bare skulle til at lave et fattighjælpsprogram, så tror jeg ikke, det var blevet til noget. Så tror jeg ikke, der har været flertal for det. Men det er fordi, den fond er startet tilbage dengang, vi havde smørbjerge og kødbjerge på grund af vores dårlige landbrugspolitik. Og så det her, de her overskudsvarer delte man så ud til fattige mennesker. Så skete der så det, da vi fik styret vores landbrugspolitik, så vi ikke fik smørbjerge og kødbjerge. Så ønskede man stadigvæk i medlemslandene at have mulighed for at give hjælp til de fattige. Og så brugte man dele af landbrugspolitikken til at give hjælp til de fattige. Og det er så endt med, at man nu laver den her fødevarefond. Jeg synes principielt, at det ikke er den måde, man skal gøre tingene på. Vi skal gøre noget helt andet. Vi skal nemlig sikre, at vi får en bedre økonomi i samfundet i almindelighed, som så gør, at der også er overskud og mulighed for at hjælpe der, hvor der reelt er behov for hjælp. Det er jeg enig i, men trods alt, så er det bedre end ingenting, vil jeg sige. Jo, men jeg tror bare, at det, der sker, når vi laver den her fond her, det er, at så betyder det bare, at der er nogle medlemslande, som så siger, at vi har jo fonden, så behøver vi ikke at gøre noget. Og det er det, jeg mener med det. Jeg frygter simpelthen så meget, at hvis man siger, at det er EU's anliggende og EU's ansvar, så er der medlemslande, som simpelthen vælger ikke at gøre noget. Og det tror jeg simpelthen går ud over fattige og socialt udsatte i Europa, som gør, at de kommer til at få det endnu sværere. For EU kan ikke og skal ikke løfte en opgave. Men altså, både Socialministeriet har jo faktisk også været ude netop at sige, den her fond, den bryder vi os egentlig ikke om, og Venstre har, og Socialdemokraterne har, men I har alligevel stemt ja, begge to, så vidt jeg har forstået. Ja, fordi den kommer jo, den kommer. Vi har så forsøgt at justere den, så den blev lidt mere hensigtsmæssig. Men det var også fordi, vi kunne ikke stoppe den, vi har prøvet at stoppe den. Vi har faktisk gjort ret meget for at stoppe den, og vi alle de andre gange har vi simpelthen stemt imod den. Men nu er den der, nu er den en realitet, og den ligger, den endte, på baggrund af forhandlinger, at man nåede frem til et resultat, og så valgte vi så at være ansvarlige og sige, når den er så stemmer vi så for den. Men jeg principielt mener ikke, at den skulle have været her. Og selvom I har fået ændret noget indhold i den? Jamen det er præcis fordi, vi har fået ændret noget indhold, der gjorde, vi endte med at sige ja til det, men principielt er det ikke den rigtige måde at håndtere de reelle og store udfordringer, vi har med fattigdom og socialt udsatte i Europa.